Hej for helvede og hjertelig velkommen til min årlige nytårstale. Så lykkedes den fandme i helvede at få tilladelse til at holde en tale i den her klamme bygning. Og jeg har store højtidelige nosser. 2024 har fandme til helvede bygget på lidt af hvert. For det første, så blev Frederik kraftedeme i helvede konge, og Margrethe den anden gad ikke mere. Og jeg har royale nosser, og for det andet har vi mistet en røvforpulet masse fantastiske mennesker, og dog samtidig blev beriget med en masse fede musikudgivelser. Heriblandt fra Judas Præst, og jeg har taknemmelige nosser. Donald Trump, den fede amerikaner, blev også præsident for anden gang. Tillykke dit fede svin. Og jeg har republikanske nosser, men nok om alt det pis, for jeg vender tilbage til det hele lige om lidt. For nu vil jeg først lige drøfte vigtigheden ved onani, og hvorfor man for hver en pris hele tiden bør huske at tage trykket, for at vedligeholde et godt og sundt helbred. Og jeg har kæmpe store nosser, når jeg skal i gang med at onanere. Så finder jeg først og fremmest lokumsrullen frem fra min skuffe og tænder for computeren ude på kontoret. Da min computer er meget langsom, går jeg ud i køkkenet og laver morgenmad imens. Jeg varmer nogle rundstykker, som jeg bare tager med mig ind på kontoret. Så kan jeg spise rundstykker, mens jeg onanerer. Og jeg har geniale nosser. Men inden jeg gør det, så skal jeg jo selvfølgelig lige først finde noget godt materiale, jeg kan bruge. Det gør jeg ved at se, hvad jeg har liggende på min eksterne harddisk, og jeg har store nosser. Når materialet er blevet udvalgt, begynder jeg stille og roligt at køre på blikken. Og herfra tager det hele med dit stor fart, eftersom jeg bliver mere og mere grebet af stemningen. Og så kommer jeg bare. Og jeg har dejlige store nosser. Følelsen af at komme fuldstændig ustyrligt og voldsomt ud over det hele, er det mest fremragende og bedst stimulerende redskab, vi har til rådighed som menneske, og vel ikke hvad jeg skulle stille op med mig selv, hvis jeg ikke var i stand til at onanere. Og mine nosser har vokset værk. Så til alle jer, som sidder derude og lytter med. Husk at onanere. Og hold dermed doktoren væk. Og jeg har videregående nosser. Men ja, som sagt, så er Judas Præst endelig langt om længe kraftedeme i helvede ude med deres nyeste udspil, Invincible Shield. Og jeg har gammeldags nosser. Can we shut up for a goddamn moment? I like to share some thoughts. Stop! Ej, men for helvede, hvad fanden i helvede laver du, dit dumme svin? Hold din kæft og lad mig fortsætte min tale. Krafthelvede altså. Og jeg har vanvittige store nosser. Well. I would then like to apologize for my lack of situational awareness, Mr. Balls. Stop! Det der stopper du krafthelvede i fanden i satans navn lige med det samme, for syv fanden i helvede der også. Jeg troede at du endelig havde fattet, at mit navn er Hernosser, krafthelvede da. Og jeg har pissesure nosser. Shut the fuck up, you motherfucking twat. The show must go on, you big fat bastard. Hey you fucking little faggot, do you fucking mind? Stop fucking waving that shitty flag right in my fucking face. Do you fucking want me to turn blind, you fucking pathetic little asshole? I am so gonna fuck your girlfriend, who most likely is a big disgusting cunt. You fucking wanna die? Stop! Kraftedeme i helvede, nu skal der holdes kæft i de næste mange minutter, for jeg har der krafthelvede i fandens navn ikke tid til jeres forpulede pis og ballade. Og jeg har kraftedeme store nosser, hvor fanden kommer jeg til? Her nu kan jeg kraftedeme huske det. Judas Præst har med deres nye album Invincible Shield skabt årets album 2024 uden tvivl. I kan kraftedeme i helvede ikke overbevise mig om noget andet. Og jeg har musikalske nosser. Vladimir Putin er ikke klamt svin. Ved med at han er pædofil og sutter pik. Det klamme kommunistsvin burde i hvert fald spærres inde og pulles i røven, og mine nosser er antikommunistiske. Jeg synes at folk med kæmpe store nosser skal have bedre vilkår i samfundet. Det kan da for helvede ikke passe, at jeg skal betale for 2 sæder i flyet, når jeg ikke selv kan gøre for, at mine kæmpe store nosser fylder hele lortet. Det kan man kraftedeme ikke være bekendt. Dumme svin. Og jeg har store nosser. Kraftedeme i helvede. Jeg er træt af, at folk render rundt og påstår, at jeg ikke kan finde ud af at snakke ordentligt. Hvad helvede snakker de dog om? Jeg snakker da kraftfanden i helvede i satans navn altid pænt. Jeg nævner stort set aldrig noget om kønsdele og andre perverse ting. Og jeg har store nosser, men jeg har heldigvis også positive ting at nævne. For jeg har nemlig husket at barbere mine nosser her i 2024. Det var kraftedeme en værre omgang, for er I klar over hvor store mine boller er? Prøv at tænke på store bæltsbrun. Så ved I cirka, hvor meget de fylder, når jeg smider under bukserne. Og jeg har virkelig store nosser, og nu skal I tage hjem til jeres mor og spørge om I må slikke hende i fissen. Er din mor død, spørger du bare din bedste mor, og jeg har store nosser og godt nytår for helvede.